Mangler du et fritidsjob, så se med her. Du kan blive flaskedreng eller måske kassemedarbejder i det lokale supermarked. Eller du kan blive servicechef i en fornem restaurant. Du kan også hjælpe til med at gøre din by et bedre sted at være. For nogen. Hvis du elsker dyr og action, så er det her måske noget. Oh shit, måske ikke. Men du kan også vælge at blive omdeler. Omdel aviser og reklamer 2 gange om ugen tæt på, hvor du bor. Du planlægger selv, hvornår. Er din egen chef, så at sige, der er gode penge i det. For uden gratis motion og masser af frisk luft. Gør dig fri. Bliv omdeler. Se mere på gørdigfri.dk.